Rigtig glædelig 24. december. Rigtig glædelig jul, må man så sige endelig. I dag så er det juleaften, obviously. Eller det er det ikke, fordi det er juleaftens dag. Rigtig glædelig jul. Så kom dagen, som vi har ventet på. Eller det er juleaften i dag. Det behøver jeg nok ikke rigtig fortælle jer om. Jeg kan ikke starte den her video, uden at være så fucking awkward. Ja. P.T. er der lige begyndt en shitstorm af havl uden for mit vindue? Nå, men det kan jo være, det bliver til sne senere. Jeg læste nogle artikler omkring, der var nogle steder, der kunne forvente sig sne i dag. Så det er jo meget heldigt. Det kan være, at Forborg er et af dem. I don't know. Det store spørgsmål på sådan en dag som i dag, det er, hvad pokker skal man finde på at lave? For mit eget vedkommende, så har jeg rigtig lidt at se til, fordi at, der kommer masser af mennesker her, og derfor så har min mor været meget organiseret i forhold til, at vi alle sammen har hver sin opgave med ting og sager, som vi skal. Seriøst, det havler sådan fucking hæftigt pt. What? Jeg skal lave risalamande i år. Jeg hader risalamande, men det var del af rødkål, og jeg kan ikke lide nogen af delene. Og jeg hader at lave mad, jeg ikke selv kan lide. Det er ikke særlig fedt, for det er sådan, jeg gider ikke engang at smage det til, for jeg har ikke lyst til at putte det ind i min mund. Så det skal jeg stå for, og grøden er allerede lavet, så basically skal jeg piske lidt af fløde og putte noget vaniljesukker i. Smut nogle mandler. Så that's gonna be fun. Det andet er, at jeg skal sådan clean lidt og gøre her hyggeligt og rart for alle de andre mennesker, der skal komme i vores hus. Så skal jeg ud og holde lidt øje med andestegen, tror jeg, fordi jeg skal lige finde ud af, hvordan min far han egentlig bærer sig ad med at lave den i grill. I år har vi sådan enormt meget mad. Vi skal have 4 ænder, en gås og en flæskesteg. Og sådan, vi har en ovn og en grill. That's it. Vi har sådan, der skal være en af andestegene, som bare skal være til sådan at pille i om natten. Fordi man spiser ikke hele dagen til jul, og så sådan bliver klokken 7 eller sådan noget, så spiser man. Og man kan ikke spise mere end en portion, fordi man vil virkelig gerne, men man kan ikke, fordi det bliver sådan en går prop i maven-agtigt. Så er det meget rart, at man kan gå og smås lidt om natten, og gaver og alting er overstået. Jeg skal for eksempel også have klippet og redigeret den her video, så du ved, plenty of things to do for mit vedkommende. Men hvad med jer? I kan selvfølgelig se den her video, det håber jeg selvfølgelig også, at I gør, og det gør I, hvis I ser det, jeg siger lige nu. Så okay, anyways, har jeg taget min lille computer her og været inde og kigge lidt på, hvad kommer der i tv? Fordi hvis der er noget, man kan mundre sig med, og som er pisse fucking hyggeligt på sådan en juleaftensdag, så er det at se en julefilm eller en eller anden god film. Også fordi, at det faktisk kan hjælpe en med at komme lidt i stemningen, og som jeg har bøvlet lidt med og fortalt jer om de sidste par dage her i de sidste afsnit af julekalenderen, så har jeg sgu ikke rigtig været i nogen som helst julestemning. Og det er jeg faktisk till this day stadigvæk ikke, og det er sådan, det er ved at være lige op over. Her kommer Johannes guide til, hvad kan man lige sådan finde på lidt at foretage sig på juleaftensdag. På TV2, der kan du fra kl. 12 af, som er om 6 minutter, så det når du nok ikke at få glæde af, når jeg lægger den her video ud. Se God Jul, mens vi venter. Det var faktisk helt frem til kl. 13:30, og det er på TV2. Kl. 2, så kommer der så en Mammutlig Jul, kl. 14.30, Altidets Julemand, kl. 15, Altidets Julemand. Okay, fint nok, whatever. Kl. 15.35, Happy Feet, det er den der film der med nogle pingviner eller et eller andet. Kl. 17.30 kommer Altidets Julemand igen. Er det julekalenderen hedder i år, eller hvad? Er det mig, der bare slikker med? Jeg har ikke set julekalender, det må jeg også indrømme. Kl. 18.25, Jul i Tivoli. Det var TV2, det var det, de havde at byde på i dag. Kigger vi på DR1. Har vi også fra klokken 9 og ind til klokken 15 har vi jule-tv, mens vi venter. Jeg ved ikke, hvem det er, der er med i det. Så er der gudstjeneste i DR-kirken klokken 15, hvis man ikke selv skal i kirke. Klokken 16, Disney's juleshow. You better watch this, fordi det er sådan, hvis ikke man ser det, then you're cursed forever. Klokken 16.45, så er der tidsrejsen, det er deres julekalender. Klokken 17.25, der er der Toy Story fanget i fortiden på DR1. Et meget kort lille kort afsnit, fordi klokken 17.50 er der jul hos Mette Blomsterberg. Klokken 19.20 er der glædelig jul, Mr. Bean. Og her så gider vi ikke at se alle de andre, fordi det har jeg alligevel ikke tid til.
Det er jo de to kanaler, hvor man slipper for reklamer ind imellem det, man godt kunne tænke sig at se. Men for en god ordens skyld, så lad os lige tage PIS-kanalen TV3 med, bare fordi det kan være, der er noget sjov i alle de TV, I kan sidde og glup på. Klokken 11, det kan I ikke nå, der var ellers Ice Age. 12.40, det når I heller ikke, men der er Sex and the City, the movie. Klokken 15.10 er der altid barnepige på TV3. Klokken 15.40 er der altid barnepige på TV3. Klokken 16.10 er der According to Jim på TV3. Selvfølgelig er der det. Åh, dårligt. Åh. Klokken 16.35 er der How I Met Your Mother. Klokken 17 er der How I Met Your Mother. Klokken 17.30 er der How I Met Your Mother på TV3. Så er der sørme også. Klokken 17.55 The Kardashians på TV3. Det var på TV3. Lige umiddelbart har jeg ikke behov for at se noget af det, der bliver sendt i tv, hvilket faktisk ærger mig en rimelig meget. Anna og jeg, vi taler også altid om, at man sidder sgu ikke på sin computer, på sin Netflix og ser The Holiday, eller hvad pokker de hedder, de forskellige julefilm. Det er sådan, det skal være lidt mere, der er noget autentisk rart feel over at se det på sit tv. Nede i stuen ved siden af juletræet, og der ligger lidt snacks, man kan spise på bordet, og kommer nogen fra familien ind lige og kigger en gang imellem. Det er ikke sjovt at sidde på sit værelse og se sådan noget. Jeg troede lidt, at jeg kunne fortælle jer, så kan I bare sidde og se tv hele dagen, men det er der jo ikke noget sjovt i. Hvad er, at man kan løbe sig en tur, det har jeg lige set en mand, der gør. Det ville jeg ikke have lyst til at gøre juleaften, men hvis man er sådan all for the fitness vibe, eller bare en lille hjemmetræning. Jeg kan anbefale Blogilates på YouTube. Jeg laver lige et link til nede i beskrivelsesboksen. Nogle 15 minutters videoer, som fokuserer på bestemte muskelgrupper, abs, thighs, back, alle forskellige ting. Der er jo altid konfekt. Altså, det eneste der er i forhold til at lave konfekt, det er sådan en dag som i dag, der er vores køkken pretty much off limits for alle andre end min mor og dem, der skal lave saucer an. Så det er måske lige lidt presset, hvad det er for her. Mit collageprogram sender mig en Merry Christmas. Okay. Det var bare det. Der stod bare Merry Christmas. Det var meget. Nå, lad mig bare se. Øvrigt, har I husket at pakke alle jeres julegaver ind? Fordi jeg har ikke husket at pakke alle mine ind, og det ved jeg, det skal jeg også nå at komme i gang med. Så det kunne være, at det var noget, som I derude I også lige skulle tage og få gjort. Sid lidt og pille lidt med det og lave et pænt julekort og pakke gaverne pænt ind. Tag en lille grankvist og putte på, stå en lille sløjfe om og et lille træhjerte eller et lille whatever. Sid og biks lidt med det. Det er faktisk hyggeligt, at man kan sidde med det nede i stuen. I hvert fald er mit bedste, hvad skal vi sige, råd til, hvad man bør gøre på juleaften, at man ikke bør bure sig inde på sit værelse og tale til sit kamera, i hvert fald ikke hele dagen, eller sidde ved sin computer. Ikke op på sit værelse. Man kan godt sidde med det nedenunder, men sådan gå ned og være sammen med dem, der er der. De er her kun de næste 2-3 dage, sikkert det meste af jeres familie. Sådan, make the most of it. Det er ikke sikkert, man laver så meget eller snakker om de helt vilde ting, men sådan, man sidder bare og gør et eller andet sammen. Og det er trods alt ret hyggeligt. Jeg tror faktisk, at det er ved at være min guide til, hvad man kan finde på at foretage sig på sådan en juleaftensdag som i dag. Hvis du keder dig helt vildt, så må vi håbe på, at der er nogle børn i din familie, fordi hvis der er små børn, så du ved, find et eller andet spil at spille med dem. Det er altid underholdende. Jeg er helt sikker på, at I sagtens kan finde på noget selv. I hvert fald er I blevet underholdt i sådan cirka 10 minutters tid nu ved at kigge på mig. Så er der de mindre minutter, indtil det bliver aften og så videre. Jul handler bare om, at man skal være sammen om alle mulige ting, og også de ting, man måske ikke plejer at være sammen med nogen om at lave. Det er faktisk rigtig hyggeligt pludselig at gøre det sammen med ens familie. Jeg laver en video til jer i morgen på den 25. december, hvor jeg nok skal vise jer lidt fra vores jul og hvad jeg har fået i gaver. Som jeg tidligere fortalte i en af mine videoer, som hedder Hvordan holder vi jul, er det sådan, at jeg får en gave i år fra en person i familien, og det er faktisk det, jeg får, så det er ikke sådan kæmpe show, det bliver i morgen, men der er sikkert en sjov historie bag den gave, som jeg kommer til at få, fordi vi gør det lidt mere personligt på den her måde. Så det skal jeg nok fortælle en masse mere om i morgen, og selvfølgelig, som sagt, vise jer lidt af, hvordan vores jul den har foregået. Det var det for den her gang, venner. Jeg er super glad for, at I har givet dig at se med på min julekalender. Det har været mega hyggeligt at lave en kalender til jer. Og selvom jeg ikke har haft lyst alle dage, så har jeg gjort det, og der har ikke været nogen dage i år. Det første julekalender nogensinde, hvor der ikke har været nogen dage i december, hvor kalenderen ikke kom op. Den kom op alle dage, og den kom faktisk også op inden kl. 12 alle dage. Så det har været rigtig rart. Jeg har fået en masse spændende nyheder lige her de sidste par dage i forhold til min videre færden på YouTube, på bloggen og på alle mulige steder. Så det er ikke det sidste, I har set af mig, og det er heller ikke det sidste, I har set af i hvert fald ikke daglige, så ugentlige vlogs fra mig, fordi det kan I
helt sikkert regne med en hel masse nyeste år. Det nye år. Og der kommer masser af nytårsspecials her, jeg skal lave med Anna og noget throwback. Og jamen altså, der er så meget, I kan gå og glæde jer til. Jeg glæder mig sådan til at lave noget mere til jer, og jeg er så mega glad for, at I følger med. Så husk for guds skyld at like den her video og subscribe til min kanal, hvis I kan lide det, jeg laver. Fordi det betyder mega meget for mig, at der er nogen, der viser det. Fordi så ved jeg ligesom, okay, det her det er godt, det her det er ikke så godt. Og så kan jeg tilrettelægge mit materiale lidt bedre efter jer. Hvad sker der med min nasale stemme? Ja, det var, jeg slugte lige snot der. Så. I guess that's a good way to go. Tusind tak, fordi I har fulgt med, og jeg håber, I får en mega dejlig jul, og en mega glædelig jul, og en hjertelig jul med kærlighed og gaver og rigtig god mad og alting osv. I ved, hvad det er, det handler om, ikke? Vi ses igen i morgen. Ha' det godt og glædelig jul. Hej hej!